Men lad os prøve at se, om vi kan få fuldt fejret målet her. Men det tror jeg da ikke, vi kan. Kan vi det? Det kunne være nice, hvis vi kunne. Oh! Okay, velkommen tilbage, gutter og butter. Mit navn er Funduck, og i dag, der spiller vi live in the woods renaissance. Yahoo! Og prøv lige at se mig. Jeg står i det mandigste, flotteste armor, som er helt pink. Grineren. I dag, der er vi kommet hjem igen. For i sidste episode, der var vi ved et kæmpe... Hvad var det for noget? Det var sådan et ruinsted, eller sådan noget. Men jeg har trasket hele vejen hjem igen. Og det er dejligt at være tilbage. Det er noget tid siden, jeg har lavet en video her indefra. Nå, det må være for det der stykke træ der. Er det lilla? Nej, det var det ikke. Jeg må ikke blive distraheret. Det var ved at sige, det var, at det er noget tid siden, jeg har været inde. Og jeg tænkte, at I fortjener helt sikkert flere episoder fra Life in the Woods. Fordi at det er sindssygt fedt at spille herindefra. Og i den her episode, så tænker jeg, at vi skal arbejde på vores palæ. Fordi nu kan der altså ikke gå længere tid, hvor jeg skal sove ude i den kolde natur, selvom det er dejligt varmt og solen skinner. Så kan det godt blive lidt koldt om natten. Så jeg tænker, at vi starter på vores palæ i dag. Vi har vores kælder her, eller kælder er det ikke. Hvad er det? Opbevaringsrum herinde, som vi lavede for nogle par episoder tilbage. Og så prøver jeg, hvad min idé er. Først var min idé at lave et stort palæ herhenne, men så fik jeg en mere brilliant idé. Og det var næsten at sætte en kæmpe balkon her, lige over vores opbevaringsrum. Og så oven på... jeg ved ikke lige, hvad der skete med mit spil der, men det blev lige sort. Men så oven på bjerget, så kunne der være vores palæ. Men det kræver nok lidt meget arbejde. Og det er jo dejligt, for jeg kan godt lide at arbejde i Minecraft. Så det passer. Det passer godt. Men lad os lige gå op og kigge på det først her, fordi vi skal i hvert fald have fladet noget ud. Det her træ, det kan også lige gå væk. Så skal vi have alle de her træstammer væk, der er heroppe, og jeg skal have ryddet lidt op og Og så skal vi lige se, hvor er vores opbevaringsrum? Det er det derhen? Nej, det er portalen. Det er lige dernede. Lige dernede under. Okay, så skal vi finde ud af, hvilken level vi skal have vores palæ på. Og det kan jeg jo godt se. Det må jo næsten være på det her. På den her, det her niveau. Så jeg tror faktisk, at jeg bare skal fjerne alt det her græs. Og så ved jeg så ikke lige, hvad det næste er. Så vi tager det skridt for skridt i den her episode. Jeg har ikke rigtig planlagt, hvordan at vores palæ skal se ud. Jeg har prøvet at bygge et palæ i en testverden. Men jeg blev faktisk ikke så glad for det alligevel. Jeg var glad for det, da jeg byggede det. Men så jeg på det her i dag. Og så var jeg sådan, nope, det går ikke. Så derfor så tænker jeg, at vi bare prøver at næle den. Og nu, så mistede jeg lige min skovl. Hov, og det minder mig om, jeg har stadigvæk den her kæmpe backpack, som jeg fandt sidste gang. Og der var nogen af jer, der sagde, ikke funder, ikke plant den her enchanted sapling. Og bare rolig. Jeg skal da nok plante den, selvom I siger, at jeg ikke skal plante den. Men vi gør det et sikkert sted, så jeg vil ikke gøre det her, hvor jeg skal bo. Men jeg vil gøre det et eller andet sted, hvor vi ikke er så tit. Men det vil jeg gøre her til sidst i episoden i hvert fald. Men lige nu der skal jeg ned og lave en ny skovl. Og jeg tror det bliver en diamantskovl vi laver. Jeg fik gravet en hel masse. Og så tænkte jeg, fordi jeg var på vej til at lave den her balkon. Og så tænkte jeg, hvad for noget træ skal jeg dog lave det ud af? Jeg vil gerne have at det skal se ud som om at jeg er noget af en rig mand. Fordi at det er vi jo. Vi har en diamantspade. Og altså, hvis ikke en rig mand kan sige, at han er... Ja, det kan jeg ikke mening. Hvis ikke en mand kan sige, at han er rig, når han har en diamantspade, så er der ikke nogen, der kan sige, at man er rig. For det, der er man altså rig. Og så tænker jeg, så skal vi da i hvert fald
have sådan noget her flot dark oak. For det er bare så majestætisk, det her mørke træ her. Det synes jeg. Det er så flot. Så det tager vi. Så derfor, men jeg tror, at vi skal bruge ret meget af det. Så jeg skal være en skovhugger og ødelægge hele skoven her. Det er jeg ikke meget for. Men jeg gør det, fordi at vi skal være rige. Det er en god grund. Jeg har fået mig en masse træ. Men jeg er lige stødt på et problem. Og det er, at jeg er ved at sulte ihjel. Yay! Ej, det er vist ikke noget, man skal være glad for. Og hvad har vi her? Vi har nogle jordbær. Og okay, men det var ikke lige det, jeg ledte efter. Åh nej. Det er fordi, at jeg har en god måde til at lave noget mad på. Jeg kunne godt tænke mig en hamburger her, ikke? Og jeg har firm tofu. Og jeg har... jeg har silken tofu. Dang it. Jeg har ikke firm tofu. Jeg kan ikke løbe! Og jeg har plantet noget hvede her. Det gjorde vi sidste gang. Der plantede vi noget hvede her. Det er selvfølgelig ikke vokset endnu. Og jeg ved ikke, om man kan bruge kompost til det. Lad os lige se, hvis vi lige... den der, det skal herind, så vi kan... Nå, den kan kun stakke op til 8. Det er derfor. Har vi kompost? Vi har kompost. Kan man bruge kompost? Ej, hvor irriterende, jeg ikke kan løbe. Kan man... Det kan man godt. Okay. Og bliver det ikke brugt lige lovligt hurtigt? Nå, det virker kun nogle gange. Ja, okay, det er lidt nederen faktisk. Så er det bedre at bruge bone meal. Og så tænker jeg, wow, så skulle du godt nok slå mange skeletoris ihjel. Ja, nej. For nu kan vi lige tage... Okay, man kan ikke shift. Klik ud af den der. Nu kan vi lige lave noget brød ud af det hvede, vi nu fik. Og så kan vi lige lave det om til toast. Fordi vi bliver nødt til at have lidt med på vejen. For den, det er, hvor jeg gerne vil hen nu. Der er trods alt lidt farligt. Sådan der. Galt, vi har mange blokke alligevel. Jeg kan godt bruge det her som gulv. Dem vi fandt fra meteoren, de her tinblokke. Bare for at vise, hvor rig vi er, selvom vi faktisk ikke er rige. Vi har kun 4 diamanter plus 5, det er 9. 9 diamanter har vi. Ja. Yeah. Det er vel okay. Men se, så skal vi have... vi skal også lige have en stegepande. Det er vigtigt. Der. Fordi så kan vi nemlig lave en hamburger. Yes! Lækkert. Så kan vi få lidt mad. Fordi det, jeg snakker om lige før med det her med bone meal, det er faktisk, har jeg fundet ud af, en stor del af det her med at være landmand. Man bliver nødt til at have sin jord til at være... Hvad hedder det på dansk? Fertilized. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk. Det må I ikke lige bonge mig på. Så derfor så skal vi på jagt efter bone meal, og jeg kan godt se, at det er meget mørkt. Det er også meget mørkt for mig, kan jeg lige hilse at sige. Jeg har desværre ikke nogen torches, så vi må gå i blinde. Vi må gå efter ildet her. Kan jeg komme op herhen? Jeg tror lige, jeg har faldet ned. Det er seriøst bælragende mørkt, både for mig og for dig. Og jeg har desværre ikke nogen torches. Kan man lave noget af det her ash? Man kan lave sådan en der. Kan vi lave noget af den der? Nej, det kan vi ikke. Okay. Det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Der var sådan en... Det var ikke... Det er ikke gas. Det er den der. Kan I høre den? Den har fat i mig. Den har fat i mig. Hjælp. Oh my god, det er farligt. Det kunne jeg ikke lide. Så er det, den tog mig op i luften og lavede mærkelige lyde. Jeg hader den nether. Okay, prøv at se. Jeg har fundet ud af, at jeg har noget. Jeg havde faktisk torches her. Nå, grineren. Men så kan vi bruge dem. Luksus, jeg har fundet noget her, som ser lidt sjovt ud.
Jeg tror, det er sådan en beehive. Og jeg skal passe lidt på, at der ikke lige pludselig kommer sådan en... en bandit og stikker mig. Det vil ikke være så godt. Det vil jeg ikke glæde mig over, fordi jeg er over noget lava. Og hvis jeg falder ned, ja, så er det GG. Fordi jeg har stort set alle mine ting på mig, og der kommer sådan en der. Der er en der. Der er sådan en bil lige der. Jeg ved ikke, hvorfor det er den her høje lysestemme. Tror I, den vil gøre mig noget? Håber det ikke. Er der flere? Jeg kan høre den slide. Min portal er lige derovre. Blip! Bliver bange hver gang. Okay. Så kan vi se lidt i hvert fald. Så kan vi se, om den kommer. Okay, den står bare der og hygger sig. Det er også fint nok. På en måde. Hvad er det her for nogle blokke? Hive block. Okay. Jeg tror, det lidt er sådan en spawner for dem her. Den bevæger sig. Build honeycomb. Så får vi honning. Det er honning, man så træder af. Man får ikke noget godt ud af det. Man får bare... slowness. Er der noget her, vi kan bruge? Lad mig lige prøve at svømme op. Vi svømmer i honning. Lækkert. Hallo? Hallo? What? Der er noget... vent lige lidt. Der er noget deroppe. Jeg kan ikke komme igennem. Lad mig lige se. Jeg vil gerne have nogle blok. Jeg drukner! Jeg tror ikke, jeg drukner. Okay, men hvor er der... Det er svært at se, hvor der ikke er honning. Okay, her er der ikke... jeg tror, det flyder ud. Det er måske ikke så godt. Jeg vil lige prøve at lukke. Nu flyder det ikke ud, vel? Flyder det ud nogle steder? Burde det ikke. Jeg vil ikke tage alt deres honning, jo. Det var ikke det, der var planen. Sådan der. Okay, skal vi prøve at komme op så? Hvor har vi nogle blokke her? Det har vi nok nede i bloks. Ej, så røg jeg helt hen i hjørnet. Okay, lad os prøve at... ikke der, det ville være dumt. Nå, okay, og så... ej. Jeg blev skubbet. Det er sjovt, som om den ene mission går ligesom videre til den anden. Det hele startede med, at vi bare skulle lave et loft. What? Det er fordi, jeg står og kigger på et loft. En balkon til vores palæ. Og så skulle vi have noget mad, og nu er vi lige pludselig i en kæmpe beehive. Hvad kan man med dem her egentlig? Man kan ikke noget. Så det er bare spild af tid. Sådan der. Nu har jeg fundet nogen. Det var også på tide. Ups. Er det sulfur? Jeg har så meget skrald i min inventory. Nå ja, jeg fandt også noget af det her, som jeg ikke tror, jeg har fra før af. Giv ikke af den der. Ja, det er sulfur, vi fik der. Luksus. Men lad os få nogle af dem her, og så lave det om til... bone meal. Men jeg kan også lige se, at jeg mangler plads i min inventory. Så jeg tror da lige, at der er nogle ting, som skal ind i vores tasker. Fordi vi har en masse tasker. Vi har faktisk... jeg ved ikke, hvad der sker for min stemme der. Vi har faktisk 3 tasker på os lige i øjeblikket. Vi har en kæmpe rygsæk på ryggen, og så har vi 2 i vores hotbar. Og så prøv at se dem her, ikke? Jeg har sikkert vist det før, men dem kan man altså lave til bone meal. De store giver mere end de mindre. Så har vi bare lige pludselig masser af bone meal. Så det er jo genialt. Sådan der. Nu gør det stærkt. Bare masser af hvede. Jeg tror, jeg vil bruge en helt stærk på det her. Af bone meal. Bare for at få en hel masse. Boop. Nice. Og så skal vi også lige... fik vi slet ikke nogen... whatever. Vi fik da en masse. Vi fik over en stak med hvede. Genialt. Så kan vi lave en hel masse toast. Nå, de...
Det vidste jeg faktisk ikke, det gjorde. De stikker kun op til 8. The more you know. Nå, så behøver vi faktisk kun at putte 1 i. Ja, men nu kan vi lige putte 2-3 i. Okay, så har vi 2 mere toast og noget firm tofu og en skillet giver hamburgers. Nam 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 nam. Nå. Nu har vi udforsket lidt. Nu må vi hellere gå tilbage til det hårde arbejde. Jeg tænker, det bliver noget lignende det her. Så vi har jo vores, som jeg sagde før, vores kælder. Var det hernede ved hullet? Det var der. Der, tror jeg. Jeg tror lige dernede. Så hvis vi nu gør... Sådan der. Her. Jo, det er godt, for så kan vi også lave sådan en lille trappe ned til vores balkon. Vil jeg have mere trappe ned, eller er det ok der? Ej, det er ok der, tror jeg. Er det ikke det? Jo, det er det der. Okay. Hvor langt skal den så være? Den skal vel gå rimelig langt ud. Men jeg tænker nemlig også, at den skal sådan gå rundt om bjerget her. Så hvis vi også går den her vej. Og fordi jeg sætter den på den nederste her, og ikke den blok ovenover, det er simpelthen fordi, så vi kan sætte nogle blokke nedenunder. Så vi altså kan få sådan en, hvad hedder sådan noget, nogen der holder dem oppe. Okay, og så skal vi gå, jeg tænker den vej. Og det er ikke meget rundt, vi skal bare en lille bitte smule rundt. Måske hertil. Ah, lidt mere, kan vi godt. To til. Sådan der. Og så skal vi bare ud af ellers. Sådan der lige til at starte med, og så kan vi lige prøve at fylde det ind. Prøv lige at se her, vi har solopgangen lige herhenne. Så tænker jeg nærmest, at vores soveværelse, det skal stå måske her og så op på første sal. Så det bliver nok deroppe et sted. Og så kan vi se på morgensolen, den kommer op og skinner ind af vores vinduer. Og så når det bliver aften, så går solen ned lige derhenne. Og så kan vi altså være ude på vores balkon. Og så har jeg tænkt mig at lave sådan en jacuzzi. Ja! Yeah! Lige her på balkonen. Det tænker jeg bliver fænomenalt. Det tror jeg bliver så fantastisk. Den her, jeg tror, den her balkon, den bliver sådan lige så stor som huset. Men huset kommer til at have 2 etager. Det gør en balkon selvfølgelig ikke. Eller jo, det kan man faktisk godt sige, fordi at nedenunder har vi vores opbevaringskælderrum ting. Så man kan vel godt... Nå, men det er ikke balkon, det er huset. Så huset har 3 etager. Og så har... Ja, balkonen er bare en balkon. Den har ikke nogen etager. Jeg ved ikke lige, hvad jeg fabler om. Men så tænkte jeg, at vi kunne have en jacuzzi herude. Og måske også hævet på kanten. Vi skal selvfølgelig have et hegn hele vejen rundt, så vi ikke falder ud. Det ville jo være tragisk. Men jeg tænker, at vi skal have sådan et spisested. Hvor vi kan invitere alle vores dates op. For eksempel... Fru K dernede, kunne vi invitere op på en lækker veggie burger. Det kunne da være hyggeligt, kunne det ikke det? Så kunne vi sidde her og se solen gå ned, og så gå i jacuzzien bagefter. Ej, det kunne altså bare være hygge. Det kunne. Hold da op, mand. Men jeg opdager lige nu, at jeg bruger utrolig meget dark oak på det her. Selvom jeg bare bruger slabs. Det er også noget af et stykke her at bruge. Men jeg tænkte, vi kunne gøre... Ej, det behøver vi ikke. Men så prøv at se, så hele den her del hænger altså sammen med huset, som kommer til at stå her. Og lige nu ser det jo lidt dumt ud, fordi der bare er sådan en kæmpe balkon, som bare flyver. Men det var egentlig derfor, jeg startede at recorde. Det var fordi, jeg gerne ville vise, hvad for nogle post, som jeg gerne vil bruge til at holde det her... Den her balkon oppe. Men jeg tror faktisk, vi skal en gang til ud. Men det kan vi tage på et andet tidspunkt. For lige nu,
så skal vi lige ned og kigge på de her posts, som jeg gerne vil have. Der er forskellige udvalg, vi kan tage. Og så tænkte jeg på, når det nu er Dark Oak, som vi bruger, ikke? Og det her træ, det er der rimelig meget i vejen. Jeg kan ikke rykke mig. Nej, det kan jeg ikke. Det skal væk. Jeg kan ikke rykke mig. Ja, lige nu ser det lidt sjovt ud, ikke? Men det kommer til at blive bedre. Bare roligt. Især når der også kommer post ned. Fra herfra, hvor den slutter, så kommer der post ned. Og så kommer der sådan nogle træting til at sidde fast. Til både til jorden og til balkongen. Så det ligner, at den bliver holdt oppe. Og så har vi vores opbevaringsrum lige der. Yes. Men der er forskellige muligheder til de her posts. Så lad os lige finde vores compost. Post. What? Og så skal vi have det ene mulighed, den her sapling. Og hvor er min andre saplings? Der er en til mulighed der, fordi det er dark oak. Så tænker jeg, at vi også godt kunne bruge dark oak sapling måske til det. Og så en, har vi en spruce? Vi har ikke nogen spruce. Har vi noget i den her backpack? Kun jord. Har vi noget i den her backpack? Kun blocks. Og noget compost. Har vi nogle saplings eller noget spruce i den her taske? Nej, vi har sådan en der. Og vi har nogle mærkelige træer fra Ancient Trees, som jeg tænkte på, at en af dem her skal vi i hvert fald plante her til sidst. Men lad os lige prøve at se, hvad der sker, hvis vi planter sådan en der, en dark oak, og laver en compost ting. Compost. Så får vi altså de her små tingster, som jeg har vist før, da vi lavede vores Firewatch hjemme på øen. Den, enten kunne vi bruge den farve, eller så kan vi bruge den her. Måske er det for lyst. Det ville måske være meget godt med en spruce, for den er sådan lidt midt imellem, tror jeg. Eller nej, den er vist mørkere end dem her, så jeg tror, at dark oak vil passe rimelig godt. Skal vi lige se, om man kan gøre det med den her? Det kan man godt. Men så er der lidt lilla i det. Og det kommer an på, om vi også skal have lilla i buildet. For så vil det måske se meget godt ud. Men lige nu, der er lidt skeptisk. Så jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge dem lige nu. Men så ved I i hvert fald, hvordan at det nogenlunde kommer til at blive, når de her posts, de kommer til at være der. Eller det gør jeg overhovedet ikke. Men I ved, hvordan de kommer til at se ud i hvert fald. Og har vi slet ikke mere mad? Jo, jeg tror bare, jeg lagde det her ned. Dejligt. Men det der er i hvert fald, altså, det der er i hvert fald en start til noget stort. En start til noget stort. En begyndelse, en start, en begyndelse. Det er en start af en begyndelse. Sådan. Du kan også blande den. Nej, det kan vi ikke. Ja, så kommer den til at række hele vejen op. Men jeg tror, jeg skal rykke den lidt længere ud her nu. Men nok om det. Der ligger en oak ting. Og kan man få saplings fra de her små træer? Dark oak. Luksus. Nå, men jeg synes, jeg har vrøvlet nok. Og jeg synes faktisk, at vi skal til det. Vi skal lige finde, hvor end den er. Vi skal have den her sacred oak sapling. Og så skal vi have en masse bone meal. Og så, før jeg gør det, før jeg planter den, så vil jeg tage en backup af min verden. Og så vil jeg gå langt den her vej. Fordi hvis der nu sker noget, I sagde til mig i kommentarerne, at jeg ikke skulle plante den, fordi at det laggede verden og ødelagde verdenen og sådan noget. Så jeg laver lige en backup, og så går jeg derhen, og så prøver vi at plante den. Okay, jeg tænkte, at vi var langt væk nok nu. Og vi er alligevel ved den her lagfest med alle de her træer. Så hvorfor ikke bare gøre det endnu bedre med sådan en her sapling op på den her lille skråning. Men lad os prøve at se, om vi kan få fuldt i farvemåget her. Men det tror jeg da ikke, vi kan. Kan vi det? Det kunne være nice, hvis vi kunne. Wow! Wow! Wow, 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 wow! Der skal noget jord under her. Det blev lige sagt i en sjov stemme. Skal vi se på det? Skal vi se på det?
Det synes jeg, at vi skal. Gale, den... Altså... Wow. Det er noget af en enormus gigantosaurus. Er det ikke en... Det er meget træ, der er dernede. Eller derhen. Hvad for noget træ er det, man? Det er meget fedt træ, egentlig. Det øler ikke min verden. Og jeg må se med tiden, om den får min verden til at lagge. Og så må jeg bare gå over i den anden safe. Der var en creeper der. Altså nu... Ah! Åh, god dang it. Du ølag! Noget af træet allerede. Wow. Skal vi se, hvad for noget det er? Sacred Oak. Hvad får man? Får man bare normalt? Nej, man får faktisk noget helt specielt træ. Så det er også en byggemulighed på et tidspunkt. Ej, så dumme creepers, mand. Men I kan godt se, at den lagger lidt. Men det gjorde den faktisk også før, at jeg begyndte at optage dem. Det er på grund af alle de der leaves i baggrunden. Også. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan se det fra en afstand. Hold da op. Jeg troede, jeg var gået langt væk, og så kigger jeg op, og så er det bare... Okay, det ser majestætisk ud. Jeg skal altså have et screenshot. Den er helt sikkert, du. Skal vi lige op her, og så hvordan skal vi have et screenshot? Vi kan tage sådan her. Okay, nu vil jeg lære dig, hvordan man skal være fotograf. Først trykker du på... Altså i Minecraft, ikke? Først trykker du F1. Og så indstiller du dit kamera her. Og så... solen skal da ikke gå ned nu, når jeg skal tage et billede. Okay, vi prøver lige igen. F1. Indstil vores dejlige billede. Og så klikker vi på F2. Bam! Og så har vi altså fået taget et dejligt, dejligt billede. Og nu er der masser af zombier og... Ah! Det vil jeg helst ikke være med til. Oh, nu faldt jeg ned. Nu er jeg sulten igen. Ham her, dyven, han er altid sulten, hva'? Ej, han får bare ikke nok med. Nå, men i hvert fald, så vil jeg sige, at det var alt for den her gang. Så tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej, hej.